Hejsa. Hvis du er ejerleder i din egen forretning, så kender du helt sikkert til, at der er bare smadret travlt hver eneste dag. Du kender helt sikkert til hele tiden at være druknet i drift, og det er lidt af driften, der måske styrer din hverdag, og du ikke rigtig når de ting, du gerne vil. Du kender helt sikkert også til, at det måske kunne være fedt at tjene en lille smule flere penge i din forretning. Ikke fordi du sådan skal tjene millioner og milliarder, men fordi de der ekstra penge måske kunne gøre, at du havde noget mere råderum og havde noget mere frihed til at manøvrere. Du kender helt sikkert også til, at det kunne være fedt, hvis dine folk i din organisation tog lidt mere ansvar af dem selv, gjorde nogle flere ting af dem selv, og øvrigt optrådte på en lidt anderledes måde, end I gør i dag. Hvis det er problemstillingen, du kender til, og måske også kunne tænke dig at få et anderledes lederliv, hvor du også har tid til familie, fritid og sport, i hvert fald mere tid, end du har i dag, så har jeg et tilbud til dig. Inden for de næste 14 dage, der overholder mine kollegaer og jeg, Michael, nogle webinarer, hvor vi i øvrigt helt gratis giver dig nogle gode råd til, hvordan du kan arbejde med de her ting. Vi gør det sammen med Dansk Bilbrancheråd, og vi gør det sammen med SMV Danmark, fordi at vi har arbejdet med ejerledere nu i rigtig, rigtig mange år og kender til de her problemstillinger. Hvis du kunne være interesseret i at få nogle tips og nogle tricks, og måske høre lidt mere om, hvordan du kan komme videre derfra, hvor du er i dag med din forretning, så meld dig til en af vores gratis webinarer. Det koster ingenting, det er helt uforpligtende, og du bliver ikke spammet til med alt muligt mærkeligt bagefter. Du kan se her i linket på den her nyhedsbrev, hvordan du melder dig til. Jeg håber, vi ser dig på vores webinar. God arbejdslyst.